Hej og velkommen til en lykkestund, som skal handle om lys og mørke. Her i denne her mørke vintertid, så er det dejligt, når sneen lyser hvid, for det lyser ind i vores sjæl. Og vi har brug for lyset, og vi har brug for lyset her i mørket. Men mørket er lige så vigtigt som lyset. Mørket kommer også med en opfordring til, at vi favner det, og at vi trækker lidt indendøre, at vi passer lidt på os selv, at vi går i vinterhi, at vi ikke bliver alt for aktive. Så der er en kærlig opfordring til at omfavne mørket, og stadigvæk være det lys, du er, og tænde det lys, du har brug for. Og det er både i bogstaveligste forstand og i overført betydning. Så jeg vil ønske dig en kærlig tid her i lys og mørke i december måned. Hej hej.